Jeg hedder Anna Samuelsen, og jeg er partileder for Liberal Alliance. Og jeg hedder Simon Emil Amelsbøl Bille, og jeg er gruppeleder og politisk ordfører for Liberal Alliance. I vores parti går vi ind for mere frihed til den enkelte borger. Vi vil sænke skatten rigtig meget, dog har de konsekvenser, at man blandt andet selv skal betale for skole, sygehus og køre på vejene. Vi vil sænke afgifterne på bilerne, så vi kan få bedre og dyrere biler. Så i stedet for denne her bil, kan du få denne her bil. I Alliance har vi lavet en 2025-plan, som er blevet godkendt af Finansministeriet. Danmark er